Hej unger. Hej far. Hvad sker der på tirsdag? Så er det kommunalvalg. Så er der kommunalvalg. Hvad betyder det, Alexander? At man skal stemme på, hvem der fortsætter som politiker. Som politiker, ja. Hvad betyder det, Mathias? Det er jo afgørende for, hvordan Haderslev Kommune kommer til at udvikle sig. Ja, Om det bliver positivt eller negativt, det får vi jo se på tirsdag. ja. Hvad er det, far gerne vil? Hvad faren gerne vil? Ja, Faren vil gerne sørge for, at der kommer kulturelle ting til byen, ja. og at Haderslev kommer på landkortet, og at det bliver lidt mere erhvervsvenligt at være her, i stedet for at have den høje skat, vi har, og så kunne der op en god idé for nedbrække gælden, som er steget med 200 millioner den seneste periode. Ja. Kunne jeg godt tænke mig at blive genvalgt, tror jeg. Ja. Natalie, hvis du kunne stemme, hvem skulle du så stemme på? Far. Ja. Alexander, hvem ville du stemme på, hvis du kunne stemme? Jeg vil før bestemme på Enhedslisten. Måske nogle af dem, selvom jeg ikke ved, hvor hun er. Nå, okay. Jeg vil stemme på Allan Emiliusen, ligesom I kan gøre. Det er vigtigt. Har han ret, Mathias? Jo, må ikke der kommer et lille kryds der? Det er godt. Du kunne stemme for første gang, Mathias. Ja. Bliver det spændende? Ja, så spændende bliver det jo ikke, fordi mit kryds der er jo lidt ligesom været afgjort lige siden jeg var 10 år. Ja. Ligesom Alexander godt ved, hvor han skal sætte sit om 8 år. Jamen, så siger jeg tak for jeres analyse og måde at tilgå valget på. Tak til min lille spindoktor, Alexander. Kan have det godt. I lige måde. Vi ser frem til på tirsdag, det bliver spændende. Det gør vi. Ha' det godt, unger. Vi ses. Det er på Allan Emiliusen. Se mine YouTube-videoer.